mange valgfag får man, når man er på valgfagslinje? Man får 5 forskellige. Der er nogen, der kun har 4. Hvor mange gange bytter man valgfag? Det gør man én gang, man bytter efter jul. Der kan man vælge at få nogle nye eller få de samme. Ja. Hvilke valgfag er der på Ringe Efterskole? Hjemmekundskab. Tekstil og design. Spring. Hiphop. Strikkeklub. Gymnastikuddannelse. Yoga. Kreativ kælder. Girls Corner. Tennis. Sammenspil. Guitar. Mediefag. Pigefodbold. Tons. Kor. Musik. Dans rytme. Psykologi. Håndværk. Science. Badminton. Og spiller. På linjetur? Ja, man kommer på linjetur i starten for at lære hinanden bedre at kende og sådan se, hvem der egentlig er på den valgfaglinje. Ja.